tak. Er det på kort? Ja, tak. Det bliver optaget som en af videoerne. Ja, det gør du nemlig. Nej, du er ikke lige nu. Prøv at høre. Det er helt i orden. Det er også lidt underligt at se mig stå her og sælge boller og brød. Ja, men brødholder med skydeboldholder og alle mulige. Gør du det? Ja. Nå, det er da dejligt. Jeg har lige pitchet væk her, hvor mange gange i radioen, at man kan vinde en date med mig til en Brøndby-kamp. Har du en telefon? Så kan du få en af dem til at tage et billede. Jeg har faktisk et par tryk. Kan jeg lige komme ud i butikken? Nu må du godt.